Hej alle sammen, og velkommen til vores kanal. Vores nye kanal. Der hedder Apple Plum Gaming. Og Victor, du har kastet dit jernsværd. Ja, det var ret godt. Men det her, det er en faction survival server. Ja. Vi vil spille på. Ja. Wow. Og den er meget sjov, fordi man kan hoppe igennem hinanden. Vi har et stort problem i at lyde på vand. Og det er irriterende. Og vi skal komme væk herfra. Og Victor, han taler med sin mor. Og nu er han tilbage. Og nu er jeg blevet træt af at sige og. Nå, hey, Victor. Hey, der er bug i mit, så jeg kan se under jorden, der er et hus. Kom så, lad os grife det. Seriøst? Ja, jeg lyver ikke. Lad mig sige det egentlig. Der er bare sådan en bug, hvor jeg kan se. Nå, men IP'en på den her server, det er... Ja, det skriver vi i beskrivelsen, okay? Men den er mine... Nej, den er craftmine.com. Og den står også i beskrivelsen. Okay, Jonas? Ja? Det vil vi lige nu, så skal vi bruge en hakke. Vi skal bruge en træ. Det er så vores første problem. Vi befinder os ud af. Jeg tror, at vi skal finde et sted at bo. Ja, men vi skal bare lige grife de der nørder dernede. Jamen, vi har bare ikke noget træ. Nå, vi får det. Ja. Ja. Superpower. I believe my powers. It's so cool. It's so craft. I love my craft. I love it. It's really fun. Hey, Victor. Ja. Jeg tror godt, vi kan tage det her træ. Hvad? Ja, det er en faction. Det er en faction her. Det er sådan ret nederen. Nej, lad os se, om vi kan grifte hus. Eller... Jo, her kan vi godt grifte. Kan vi? Ja, det tror jeg da godt, vi kan. Ja, det kan vi. Yay! Yeah! Nå, jeg tror, der er en dør herinde. Ja, de har testet. Nej, hvor heldig. Hvad har de? Masser af træ og sten. Det er gode ting. Altså bare sådan dårlige gode ting. Det er en meget god toolkit, vi starter med. Ja. Nå, Victor, jeg giver dig lige en hakke. Hakke? Jeg har lavet 2. Nå, du tog dem begge to. Og vi hugger lige chesten. Ja, god idé. Ja, min plan er at flygte. Hvad er der? Vi skal bare ikke dø her. Nej, vi godt. Og crafting table lader vi bare blive. Vi tager de faklerne. Og faklerne, de er også rigtigt. Og døren. Døren skal vi bruge til. Nej, det skal lige en røveri. Vi har stjålet alt, hvad de har. Fint, god idé. Kom, Victor. Vi skal op. Det er også Jonas, vi skal gribe det andet hus. Nej, men det kan vi ikke grief. Nå ja, dernede. Nå ja. Har du stadig de der boks på, så vi kan grief det? Nej, jeg kan ikke se boksen, men jeg kan huske, hvor det er. Nå, jeg kan sgu også. Jeg kan se noget nu. Jonas? Ja, jeg kommer. Vi kunne også kalde vores kanal for The Griefers, men... Ej, jeg kan bedre lide vores Apple Plum. Det er lidt for racistisk, så det... Yes, Jonas, jeg kan komme derned. Kom, jeg skal lige have lidt fisk. Ja, kom, Jonas. Jeg har lavet et hul. Jeg har lavet et hul. Okay, jeg kommer nu. Hvad finder du? Okay, jeg tror, vi skal bo hernede. De har mange vogne. De har ingenting med testen. Der er nogen, der har grippet den også. Og der er et hul. Men der er sikkert med noget. Der er heller ikke nogen træer. Der er overhovedet noget kul. Der er mange furnace. Jeg hugger lige nogle af dem. Okay, vi har vores nuværende problem. Vi har ikke noget sted at bo. Okay. Jeg tror, vi skal... Hey! Det er det, hvis der er smine. Pas lidt på, at du ikke falder derned. Nej. Jeg tager afsked på det her sted. Jeg kan godt lide Minecraft-skin. Vi skal lige se det. Det er nice. Og vores faction hedder Apple. Og min ven, har lavet det her skin til mig. Og han er rigtig stolt. Jeg er rigtig stolt af mig. Men Victor? Ja. Vi skal finde et sted at bo. Det er virkelig et problem, vi har. Ja, og en ting til. I skal subscribe til min kanal, der hedder Roastar Low Das.
Okay. Og Jonas kanal, som hedder Jonas Bolander. Okay. Eller den kanal, han bruger meget nu, tror jeg nok. Det vil være Apple Plum Gaming. Nå, Victor. Jo. Hvad skal vi du går ind på Yay! Adventure. Jeg tror, vi skal have et skib, Victor. What the fuck? Det har vi da brug for, at vi skal ud og sejle. Yeah! Noget siger mig, den er... Okay, vi splitter os op, Victor, okay? Okay. Så vi sejler begge, og så kan vi bare TP til hinanden. Okay. Hvis det bliver nødvendigt. Ja. Jeg har altid mit Den eget der. sværd. Jeg har... Har du egentlig noget træ på dig? Ja, jeg har masser. Jeg har stacks. Jamen, jeg har et crafting table, så byg lige et skib til dig. What the Jeg har Okay. jeg har også et crafting table. No. Og jeg begynder at Jonas, skal vi ikke bare begynde at krydse havet? Hvad? Krydse havet? Jo, så sæt lige et crafting table. Nej, du kan ikke gøre det her, Victor. Jo, her. Her kan du godt. Her kan vi også, men okay. Godt. Kom. Sådan der. Jeg lavede 3 både. For en sikker skyld. Ja, fint. Nå, jeg begynder at sejle. Nej, vent på mig. Ja, men vi splitter os op, Victor, så den, der først finder land. Ja, det skal være langt væk land. Dun. Mit skib gik i stykker med det samme. Jeg var heldig og ikke... Ja, okay, ret njubet. Jeg er tilbage lige til dig. Kom så. Nej, det skal du ikke, Jonas. Vi skal jo dele os op. Har du ikke en båd? Nej, den gik i stykker. Jeg har lige mistet 2. Accept lige. Gik din også i stykker? Ja, jeg har gået den ene tilbage. Og det er den, der videre på lige nu. Seriøst? Fuck. Okay, det er vi virkelig dårlige til. Det var fordi, der er så meget land. Det her, det var nok den dårligste, jeg nogensinde har kommet på. Det var virkelig meget krig. Nu sætter jeg min båd. Come on, please. Sejl. Så den gik i stykker. Victor. Det er så svært i denne server, der er så meget land. Det har du ret i, Victor. Gik din båd i stykker? Ja. Gjorde den? Jeg har fundet en stor ø. Har du? Må jeg godt tilbage til dig? Accept lige. Sådan. Jeg vil helst ikke have mit armor og gå i stykker, så jeg tager det lige af. Victor! Ja. Jeg er lige her. Wow, ja, jeg kan godt se dig. Kom, følg efter. Hvorfor tager du dit armor af? Hvis vi nu falder ned eller noget, så går det ikke i stykker. LOL! Her er det lava, sgu. Jeg føler, det har været en lille by eller sådan noget. Et eller andet siger mig, at... Hey! Prøv at se, hvad der er her. Kan vi Der er en farm dernede. Kan vi overklame det her? F. Jonas, skrøstræk F, mellemrum promote. Skrøstræk F, mellemrum. Promote, mellemrum Victor. Promote. Victor. Ja, jeg er ikke så god, jeg spiller ikke så tit på sådan nogle... Ja, og så skriver det igen, du trykker bare på den der et-test. Altså pil. Hvorfor skal jeg det igen? Fordi du kan være højere. Yes. Ja, det. Så nu kan vi overklame. Der er skrevet på den her server, og kan vi ikke lige overklame det? Kan. Nej, det er stærkt nok. Der er en gris! Så dræb jeres gris, Victor. Okay, her er der lava. Nej. Okay, ja, bare den. Victor? Victor? Ja, jeg gør det, mor. Ja, jeg ved det godt. Victor? Ja, jeg finder ud af det. Ja. Maus gør det. Så, ja. Undskyld, det var lige. Victor og hendes mor snakker. Undskyld, jeg er tilbage. Okay, Victor. Jeg tror, at det her er det deres mine. Nå, siger vi bare skal finde noget vand langt væk, eller bo under jorden. Bo under jorden, det skulle nederen. Ja, det er ret nederen, men under jorden er sikrest. Ja, det er du så ret i. Kun hvis vi bor over nogle træer. Og heldigvis har slagtet jeg lige en gris, så... jo, jeg har også noget kubik.
Det var mig, der fik. Jeg fandt et får. Jeg spiser lige med cooked fish. Sådan. Okay. Jeg tror også, vi vil lave nogle LOL games og sådan noget. Hvad sagde du? Lave noget LOL. Ja, LOL. Ja. Det vil vi også lave lidt. Og guides. Altså, hvis I ikke ved, hvad LOL er, så mener vi League of Legends. Ja. LOL! Ja, Victor tilbage! Victor tilbage. Jeg har fundet træer. What? Ja, jeg har fundet træer. Okay. Det er rigtigt. Ja. LOL, vi er heldige. Kom nu. Ja, jeg kommer nu. What? Ja. Nej, der er nogen, der har bor her. Jeg håber, det er griefet. Det kan vi godt tage. That far. Prøv at se, Victor, er du her med mig? Ja, her foran dig. Prøv at se. Der er træer. Nå jo, det er faktisk en. For! Skal lige se, om det er noget, der er claimet. Bare sige, det ikke er claimet. Det kunne være så fedt, hvis vi fik det. Så fik vi da en start. Ja! Ja! Det er claimet. Det er ikke... Ja! Victor, det claimer vi lige. Nå jo, ingen creepers, når vi claimer. Eller, hvad det er en bedre faction. Skal vi bo her? Skal vi bo her, Jonas? You did buy world. Det, okay. Nå. Ja, men kan ikke wilderness. Hvad kan vi ikke? Vi kan ikke wilderness, står der jo. Vi er YouTuber. Nice. Ja, ikke? Jeg claimer også lige. Ja, vi har brug for mere power. Nå. Brugskudskoster ikke power. Ja, vi har ikke gjort noget på den her. Nå, vi bygger lige, jeg bygger lige sådan en terrasse, eller hvad den hedder. Ja, så bygger jeg huset. Ja. Og vi skal også smile lidt, ellers for det er nok er det ikke den hurtigste måde at få power på. Det er sådan set ret godt. Jeg har claimet en smule. Vi skal lige skaffe noget power, inden vi logger af, Victor. Vi skal lige have claimet det her. Ja. Det er noget med svin for det. Nå. Godt, vi lige fandt sådan et lille hus. Victor, kom lige herned og så sæt nogle døre. Ja, men vi skal også... Okay. Men kom lige herop, Victor. Sæt lige... Det skal være pænt. Det skal være lidt pænt, Jonas. Du sætter en dør. Vi laver 2 døre, vi skal bare lige have nogle dør. Sådan. Så jeg sætter lige en chest herinde. Sådan chest. Jeg bygger lige en chest til. Okay, så sæt den lige der. Med min dobbelt chest. Jeg sætter lige af mit lort af. Prøv at se, hvor dårlige items jeg har. Nå, svært, det kan jeg godt bruge. Det kan også lige mine ting, ja. Jeg skal have mit mad, wow, jeg er meget bone, jo. Jeg tænker over. Jeg vil tilbage rundt på en kaffe der til morgen. Ej, vi tager bare en dør. Nej, to. Nej, Victor, det er bare en. Nej, vi tager bare en. Så bruger vi bare en dør. Jamen, så spild det her, jeg har lige lavet en dør. 2 døre! Du kan sætte den et andet sted. Fint nok. Hey, der er også en nødvendig vandkilde. Nå, ja, den skal vi sgu da bruge med. Nice, vi er med begyndt på en god start. Men jeg bygger lige en overetage heroppe. Her bliver natterum. Natteparty. Det skal vi. Vi skal nok lade være med at lave meget ulækre ting på den her kanal, fordi at... Kun nogle god gang. Nej, kun sådan for sjov gang. Nej. Kun for sjov gang, Jonas. Jeg har fundet en gammel kælder. Jeg har fundet deres mine. Nå ja. Ja, vi skal også have minet lidt. Det er da kæmpe store. Og vi skal også bruge noget sand. Vi skal sgu også have nogle vinduer. Sand. Jamen, det er tæt på os. Ja, kan du ikke skaffe lidt sand, Victor? Okay. Ja. Kan du ikke være sød at gøre det? Sand.
Så skal vi også have navn. Det bliver nok det mindste rum, men det er også Nej, jeg er det bliver egentlig en ret. som er hos en anden faction. Nej, jeg var flygtet. Jeg får noget mere sand. Jeg ønsker, jeg havde en skål. Det er godt. Lige nu ville jeg ønske, jeg havde en skål. Ja. Det dør. Nu vil jeg ønske mere noget. Nå, hey, prøv lige at se, hvad jeg har fundet. En sapling. Sætter lige 3. Okay, Victor. Hey Jonas, kunne lige sætte F home? Ja, nå ja, god idé. Ja, det er godt. Det var, hvad man var det. Au. Ja. Nej, fordi vi har ikke claimet. Du kan kun gøre det der. Okay, skråstreg F home. Nej, du skal skrive skråstreg F mellemrum set home. Set home. Sådan. Sådan der. Jeg laver lige en lille bro her. En lille trappe. Det er lidt svært at komme ind ovenpå, men det er lige meget. Man må også godt lære lidt parkour i at komme ind i huset. Og nå ja, vi skal også lige sige, hvis I griefer det her på serveren, så bliver I bandet fra kanalen. Jeg ved godt, hvordan man bander andre på kanalen. Men, jeg ved også godt. Det her tårn, det skulle da vildt fedt, Victor. Kan du ikke se det her tårn? Det kan være Dacia Tower. Ja, lad os gøre det. Har vi nogle torches? Lav lige nogle sticks. Ja, vi har nogle få. Jeg laver lige nogle sticks. Faktisk så startede vi kun godt, fordi vi havde griefet. Okay, jeg har noget sand. Nu må vi hælde lidt brænde. Så må vi bare håbe, vi ikke bliver griefet. Jamen hvis vi bliver, så bliver vi meget sure og stopper den her serie. Ja, men sådan er livet. Sådan der. Nu, Victor, nu kan vi komme op i tårnet. Nå, det var så rigt. Så er det egentlig. Mig lave glas. Victor, jeg går lige ned og tager en hakke. Prøv lige at komme op og kigge i tårnet. Det ser vildt fedt ud. Jeg tager lige en hakke med. Jeg skal lige bruge en hakke. Okay, du har det også lige. Fedt. Jeg prøver at vente. Jeg skal lige komme lidt hen. Vi skal lige... Jeg hjælper lige. Vent lige, Victor. Næste har vi en Randy Vandkill. Det skulle da fedt, godt. Nej, vi har brug for flere ladders. Vi kan ikke komme helt op. Ja, lige meget. Vi skal også komme op på den her etage. Og så meget det vil, Jonas. Jeg vil gerne komme meget frem i livet. Ej. Jo. Hvad laver du, Jonas? Jeg er på den etage. Så det her skal der også have været nogle døre, Victor. Nå jo. 3, det giver ingen mening. Sådan, det giver mig mening. Ja, så her... Nej, det er meningen, Victor. Det er meningen, der skal være det bedste. Ja. Så her, så skal der være et eller andet. Jeg er snart fuld med glas. Se. Det er godt. Der skal være et eller andet. Nej, vi mangler mere strøm. Sten, vi skal også have vores... Vi skal også gå ned ad mine. Ja, jeg er ikke lige den, der elsker mine. Jeg kan meget bedre lige bygge. Jeg bygger med en bob. Hvem kan ikke det? Er du det? What the fuck? Bob den store tud. Han var et gammel bob. Som så vi bo. Okay, nu se. Nej, det er byg med bob. Byg med bob med den røde tryllestav.
Over hans røde tryllestav elskede han at spise køer. Men en godnat kom en ko og sagde: hjælp mig lige, jeg har slået mig. Brug de magiske kræfter til at hjælpe mig. Og du kunne tro, at han hjalp. Byggemand Bob havde det godt, for han mega nice. Alle nice og elsker ham. Ja, jeg har. No, har vi nogle fakler? Men jeg kan se, fordi jeg har sat min bright op. Ja, jeg tror også. Men Victor, vi skal her. Nu har jeg kun 4 wooden planks. Victor, kast lige en fakkel til mig. Vi har jeg skal bare bruge en fakkel. Vic. Hvordan spiser min? It's mine. Morning time. Morning time. Kigger mig en smule, fordi vi bare mener. Jeg har det rigtig sjovt, når jeg... Jeg kan sgu da ikke se noget, Victor. Hey, vent lige lidt. Nej, jeg tror lige, jeg faldt egen. Jeg har ikke fundet noget. Jeg mangler en hakke. Min er værd. Jo, jeg har en hakke. Jeg vil gerne have en sten. Jeg synes, træhakker er meget langsomt. Vil du have det? Stenhakke? Ja. Vil du have en stenhakke? Nå, de har den der. Nå, de har den der. Superbreaker noget. De har det. Jonas, jeg er lige hernede. Victor, accept lige. Ja, ved siden af dig. Hvor er du henne? Hey. Jeg har skrevet en lille ned her. Jonas. Jeg er bare lige her. Det er slet ikke mørkt. Jeg er lige her. Nå, Victor, her. Jeg kaster lige min. Ja. Victor! Den er lidt bagved dig. Ja. Nå, Victor. Jeg går op og laver alt mad nu ovenpå, fordi jeg hader, når det er mørkt. Så fryser jeg. Nå, ja. Vi skal fordi jeg er superman. Victor, hvor er fisken? Har du spist alt fisken? Hvad? Victor? Victor, har du spist alt fisken? Nej, det har jeg ikke. Har du ikke? Okay, så kom med. Vi har ikke noget fisk tilbage. No! Jubi, jeg fik mere. Shit, der er et skeleton. Hvorfor fik du mere? Sagde du ikke lige, du fik noget mere? Hvad mener du? Nå. Nej. Jeg tror altså snart, vi skal stoppe videoen. Hvad? Ja, når du har fundet noget kul. Det er så svært at vende kul. Mand, det er dumme skelet. Ja, jeg fik en bone. Jeg har masser af bone meal. Det eneste, vi kan bruge bones, det er bone meal. Ja, det er bone meal. Victor, vi har brug for nogle fakler. Vi har brug for nogle fakler. Skaf noget kul, Victor. Vi har brug for noget. Du må altså gerne mine for mig. Fuck. Hvorfor det? Jeg har min. Victor, jeg er fuld, og jeg har virkelig brug for mad nu. Det er også derfor, jeg gør. Victor, jeg har 1 liv tilbage og 1,5 mad. Jeg lægger lige alle mine items ind. Nu løber. Nej, jeg har noget fisk. Har du al fisken? Du er jo al fisken for dig, Victor. Ja, Victor. Nå, noget siger man, vi skal hente far. Noget siger man, vi skal snart starte videoen. Skal vi ikke gøre det nu? Ja. Jo, lad os sige farvel. Og dejligt spil, eller I kiggede forbi. Like, det er meget dejligt, og subscribe. Vores subscribe lige, altså vi er meget dårlige. Nej, vel Victor, så finder vi lige de der 2 torches.
Ja. Fuck. Vi ses. Nej. Der er to